Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det mandag igen, og weekenden den gik så hurtigt. Så nu bliver det hverdag igen, og pigerne er i skole, og ja, jeg sidder lige her og drikker noget te, og vi skal ikke glemme hyggen, vi skal vende kalenderen. I dag er det den 13. januar. Skal vi lige se, om der er et tretal? Sådan der. Og vi skal ikke tage nogen lys, for vi skal ud og gå tur lige om lidt. Prøv lige at se mine tulipaner, hvor flot de står her. Er det ikke bare smukt? Jeg elsker tulipaner. Det minder mig om forår, og prøv lige at se vejret derude. Solen skinner. Vi er simpelthen nødt til at skal ud og gå en tur, mens solen skinner. Det er jo fantastisk vejr. Men jeg håber også, at I sidder med jeres kaffe eller te derude, for lige om lidt skal vi jo som sagt ud og gå tur. Men inden da, så skal jeg lige fortælle, at jeg fik farvet hår i lørdags. Ingen grå hår mere. Det var lige skal rykke lidt væk på sollyset. Og det er veldig svært. Ingen grå hår mere. Det blev farvet her i lørdag, som sagt. Så det var rigtig dejligt at få dækket de grå hår igen. Så jeg fik også lige farvet øjenbryn. Det er også meget rart i min alder, at man lige får farvet hår og få farve øjenbryn. Så den her weekend er jo bare fløj afsted. Og jeg holder stadigvæk det med de 10.000 skridt om dagen, så jeg er rigtig, rigtig stolt. Jeg vil også bare sige til, at nogle dage er sværere end andre, men sådan er det nok for os alle sammen. Så det er derfor, det er bare med at gå, når solen skinner og vejret godt. Fordi jo mindre skal jeg op på motionscyklen i aften. Men I skal lige se med her, hvad Thomas havde gjort, da jeg stod op. Jeg stod op til sent, fordi jeg sover meget sent om natten for tiden. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan er det med mig engang, men sover jeg som normalt. Andre gør de der 8 timer om natten, og så andre gange, så sover jeg ikke så meget. Men så kan jeg godt sove længere om morgenen. Og det er den periode, jeg er inde i lige nu. Men I skal altså lige se, hvad Thomas havde lavet, da jeg stod op. Det var så sødt. Det kommer lige her. Skal jeg tænke, jeg skal vågne op til det her? Ja. Ej, hvor er det vildt. Du skal da have, hvad du gerne vil have, ikke? Ej, og det er Riviera Maison, du bruger. Det er det. Hvor er du sød. Du har virkelig lyttet i går. Ja. Jeg havde sådan et flip i går, men jeg bare havde lyst til grovte, Birgit, og vandmelon og kage. Ja. Men jeg ved jo, jeg ikke må spise kage, kun om fredagen. Ja. Eller hvis vi har gæster. Så jeg var der lige... Men du har lyttet. Jeg var i lidt nok æg og kort. Ja. Ej, hvor er du så sød, skat. Du skal også have den her. Det er jo ikke en lille snaps. Det er en lille ingefær-shot. Ja, men ingefær-shot. Ja. Jeg er jo ikke vild med det, men det skulle være godt for kroppen jo. Ja, og den er helt hjemmelavet. Ja, jeg kunne godt dufte, hvad det går, du... Ja, går eller forgårs. Ja. Du laver det. Ej, tak, skat. Skål. Skål. Det skulle være så godt for helbredet. Det er stærkt. Ja. Yeah. Og citronagtigt. Ja. Så var det hyggeligt at vågne op til det her med te, Birgit og blødkogt æg og vandmelon. Jeg har også virkelig savnet vandmelon. Når man ikke rigtig må få så meget med sukker. Og... Ja. Så er der bare et eller andet med vandmelon. Jeg synes, det er virkelig lækkert. Det er også lækkert. Vi skal også ud og gå, ikke? Jo, vi skal også ud og gå i dag. Vi skal nå de 10.000 skridt. Det var jo ret hårdt for mig i går. Ja. Ej, nogle blå øjne, du har her lyset. Nej, tak. Meget smukke. Ja. Men i går, skat, der havde jeg jo kun gået 700 skridt, eller sådan noget, da vi nåede eftermiddag. Det var ikke meget. Og det var meningen, vi skulle ud og gå i går. Ja. Jeg tror faktisk, jeg skrev til mine forældre, at vi skal også ud, uanset vejret, skrev jeg. Fordi de havde været ude og gå, og det var bare rigtig dårligt vejr. Jeg tror, min mors paraply var ved at blæse væk. Og så skrev jeg, Norge var ærgerligt, det er sådan dumt vejr, men vi skal ud uanset hvad, men det kom vi jo ikke. Det gjorde vi ikke. Men så tænkte jeg, at jeg skal stadigvæk nå de 10.000 skridt. Ja. Så jeg endte jo næsten med en hel time på motionscyklen. Ja. Men jeg rundede jo altså 10.300 skridt. Jeg nåede det desværre ikke. Jeg tror, jeg nåede 5.700 eller sådan et eller andet. Også flot. Jeg var et godt stykke fra 10, desværre. Ja. Men jeg er også meget standhaftig, altså nu har jeg siden 2020, har jeg rundet 10.000 hver dag. Det kræver virkelig disciplin, vil jeg så også sige. Du er sej. Ja, tak. Altså især hvis ikke man når at få gået en tur,
Det er altså, man får virkelig ondt i rumpen af at sidde en time på en motionscykel. Jamen, jeg vil helst ikke sidde på den. Nej. Så vil jeg hellere gå en lang tur, eller løbe en tur, eller... Ja, i hvert fald ikke en time, vel? Så bliver det ikke så sjovt til sidst. Så er det ikke sjovt. Ej, er det te, det her? Det er te. Og alt er mit yndlings. Ja. Ingeniør Rivier Mosson. Ej, du kender din kone. Mm. Min mand, han ved lige, hvad han skal dække bord med. Ej, hvad er det en god te? Hvad er det for en te? Det er green tea. Ej, den smager mint, godt. Mint smag. Mmm, hvor lækkert. Ja. Men jeg må ikke få sukker i den, men jeg synes, den smager fint. Jeg stillede det frem, hvis du synes, den ikke var spændende nok. Så. Jeg tror egentlig, at jeg skærer min tebikketop og putter en lille smule smør i. Det må man godt. Det må man godt. Og prøv at se, hvad der står her. Made with love. Altså, der er jo en grund til, at jeg elsker det her. Og prøv lige at se, Thomas, de her hjertenogen. Hvad står der her? The perfect egg står der på den her. Jamen, det er det, jeg elsker ved Rivier Mosson. Det er jo det der med, at der er de der små tekster. Ja. Jeg synes, det gør det så hyggeligt, ikke? Ja. Så nu vil vi lige spise, og så skal vi ud og gå tur bagefter. Så Milla og Carla, har du godt hørt, Thomas, hun var hen og pive med min dør? Ja, ja. Nu skulle jeg altså se at vågne op. Ja, pis på noget, tænker jeg. Ja, ej, jeg har også sovet lidt længe i dag. Fordi jeg vågnede lidt tidligt, og jeg sov sent i nat. Altså, det er noget værre natteroderi lige for tiden. Nej, nu skal I ikke slås om kærligheden, vel? I kan begge to for kærlighed. Ja, I er søde. I er søde. Men nu skal mor og far så spise. Nu er det spistid. Var det ikke bare sødt, at han havde lavet morgenbord til mig? Eller morgenbord, klokken var 12. Men han havde købt grovtag i Birgit, han vidste, at jeg elsker Rivier Mosson Ingeniør, han er dækket med min nye dækservietter, og jeg lå i går, jeg havde totalt lyst til kage, og jeg tænkte, jeg gør det bare, ikke? Altså, jeg må spise kage om fredagen, og så må jeg altså spise kage, hvis vi skal til fødselsdag, eller vi er sammen med gæster med, så rører jeg altså ikke kage. Og jeg vil faktisk sige, at jeg synes, det er lidt sværere, efter jeg tog en romkugle i fredags til X-Factor, synes jeg faktisk, det er lidt sværere. Og så har jeg lyst til sukker igen på en eller anden måde. I forhold til, hvis jeg bare fuldstændig lader være at smage på noget med sukker, så går det faktisk meget bedre. Men så for en lille bid af noget sukker, så vil jeg gerne have mere. Det er ikke så godt. Men jeg har holdt det, jeg rører det ikke. Jeg er meget standhaftig i år, så... Men apropos i går aftes, der lå jeg så og sagde Thomas, ej, jeg ligger og tænker på kage, og... Men jeg gør det ikke, så altså, man kan godt tillade sig at tage en grov tebirkes med smør på. Det synes jeg er okay. Så længe det ikke er en almindelig tebirkes, men en grov tebirkes. Og så kunne jeg godt tænke mig, at det blev kogt æg og noget vandmelon og sådan nogle ting, nævnte jeg, fordi jeg håbede faktisk, at han ville gøre det næste dag. Og det havde han jo så gjort, som I kunne se på videoen. Det var så sødt. Og det er jo det, det er. Altså nu har Thomas og jeg jo været sammen i 11 år, og jeg tror, det er nogle af de ting, der gør, at vores ægteskab er så godt og så stabilt og fyldt med kærlighed stadigvæk, fordi vi virkelig respekterer hinanden. Jeg takker bare, at jeg får en kop te af Thomas. Altså, man husker de der helt små, basale ting, og man ikke tager hinanden for givet. Altså, jeg tror, jeg er rigtig, rigtig vigtigt, hvis jeg skal give et godt råd til et langt parforhold, ægteskab. Så er det at prissætte hinanden og være ærlig over for hinanden, og huske at dele sine tanker med hinanden. Om det er gode eller dårlige tanker, det er vigtigt, man deler dem med hinanden. Men respekt for hinanden, og husk de små ting, og lave små surprises for hinanden, det tror jeg er vigtigt. Nå. Nu vil jeg slutte den her video, og jeg skal lige sige hej til hundebasserne, og så skal vi ud og gå tur. Jeg skal lige have en kop te. Ej, jeg har jo teen. Jeg skal bare have en tår af min te, som en dejlig mand havde lavet mors. Ordentlig kop, ikke? Er det mere? Nej, nu skal jeg ikke slås. Så! Hold da op. Hvad, Carla? Jo, er det sødt. Ej, det er sygt. Ej, Milla. Du skøjter jo ind over gulvet. Milla. Nej, må vi ikke få bamsen? Nå, Carla vil bare kærlighed. Yeah. Hvorfor siger du det, Lydskær? Kom så. Hvor må få bamsen? Hvor må få bamsen? Kom så med bamsen, din cirkusist. Kom så med bamsen. Kom. Kom så med bamsen. Må jeg få bamsen? Må jeg få bamsen? Kom så med bamsen. Må jeg få bamsen? Åh, de gør mig så glade, de her hunde. Altså, hunden og børn, det er nok noget af det. Jeg bliver simpelthen så lykkelig. Kom her. Kom her, skat. Nej, kom så. Carla, du må ikke bide hende, fordi hun har bamsen. Kom så. Hvor fanden? De kan også godt slås, de her. Ikke? Du kan være meget dominerende. Ikke?
Nu napper du også Amalies veninder. Det må du altså ikke, Carla. Så, kan du se med den? Kan du se med den? Så er det igen. Er det ikke søde? Jamen, det var alt for i dag. Her var Sanne Ville Family, Sandes hyggehjørne. Nu vil vi gå tur og nyde det smukke solskinsvejr. Håber, I får en rigtig dejlig dag. Og husk at nyde solen, mens den er der. Vi ses igen i morgen. Tak fordi I så med.